Det er det så traktoren, hvis man kan kalde det det. Det er en 4-taks 2-cylindret Cooler Command 18 med 2 stempler, overhead og hvad er det? Full pressure løbet, hydrauliske ventiler. Pæn standard. Brede dæk. Automatisk transmission, selvfølgelig. 42 tommer blad. Legetøj. Benzintank. Ja. Kopholder. Små dæk. Lys. Ja, se det. Håndtag til blad. Så er der cut-off switch på. Så. Racing. Sportsret. Mini bremsepedal. Ampere. Hvor lang tid den er kørt. Cut-off switchen. Tændingsnøgle. Ja, det er sådan set det. Men vi prøver lige at fyre bæstet op her. Og det er selvfølgelig en 4-taks 2-cylinder, så den lyder rimelig godt. Oh yeah!